Ja, vi kører. Tag kort. Kig på det. Hej, kig på det. Væk. Nå, Anders. Tror du på magi? Nej. Hvad? Nej, jeg tror på virkelighed og konsekvens. Jeg tager lige af her, ikke? Sådan her, og sådan her, og sådan her, ikke? Anders, nu siger du stop. Prøv lige stop. Stop! Stop! Okay, det er ikke så hårdt. Ikke så hårdt. Stop igen. Undskyld. Stop igen, før den går op i hinanden. Det er fandme op i hinanden igen. Du har så stop før. Så nu bare stop. Det kan ikke komme der. Stop! Okay, Anders. Prøv bank 3 gange. Prøv bank 3 gange. Hold det.